Vi er Triptrap Woodcare, og vi udvikler, producerer og sælger på verdensplan plejeprodukter til træ. Lige fra grundbehandling til forbehandling til pleje og vedligeholdelse og rengøring. Og det er primært træindustrien, og det er 63 lande i verden, eksporterer vi til, så fra Australien, Kina, Sydafrika til Nordamerika og hele Europa. Så situationen var den, at de udfordringer, der var i virksomheden, det var, at vi skulle have skabt en kultur, vi skulle have skabt en holdånd, og vi definerede, at vi ville have en high-performance kultur, fordi vi ville være ambitiøse i de målsætninger, vi satte. Så vi skulle have samarbejdet til at fungere på tværs, sådan at holdet blev stærkere. Og det var egentlig den basale udfordring, vi havde, at vi skulle til at arbejde som en enhed mod fælles mål. Det jeg oplever, hvor Intens er anderledes end de andre, noget af det skyldes selvfølgelig også, at vi har et langt kendskab til hinanden, så vi ved lidt om, hvad det egentlig er, vi gerne vil have. Men det igen, det er enkelheden i det. Det er, at det bliver ikke gjort mere langhåret end nødvendigt. Det bliver ikke til højtflyvende konsulentfraser. Og specielt når man kommer ud i den jyske muld og arbejder med produktionsvirksomheder, hvor man har et meget stor spredning på medarbejderne og deres baggrund og sådan noget, så synes jeg, det er vigtigt, at det bliver talt i et sprog, som man forstår. Og det er en af de styrker, der er ved de her. Det er, at værktøjerne er ikke mere komplekse, og metoderne og metodikken og også konsulenterne, der kommer, er nede på jorden og kan kommunikere i et let forståeligt sprog. Og det er den største styrke, vil jeg sige. Det udbytte, når vi snakker på resultaterne, der er kommet af processen, det er jo, dels så kan vi jo se resultaterne på kulturmålingen, men vi kan også mærke det i dagligdagen. Vi kan mærke, at vi har en helt anderledes kultur i virksomheden, hvor folk de kæmper for tingene. Man er engageret, man er passioneret omkring det, vi arbejder med. Man støtter op omkring de ambitiøse målsætninger, vi har, og ser egentlig muligheder på tingene. Og så kan vi jo se, at samarbejdet mellem afdelingerne er blevet væsentligt bedre. At vi så samtidig med kan se det også på bundlinjen, det tror jeg, vores aktionærer er stort tilfreds med, at det også er synligt på resultaterne. Men det er jo egentlig mere den der ånd, og den har vi hørt faktisk fra mange af vores samarbejdspartnere, både kunder og leverandører, der kommer i huset, hvor de har kommenteret direkte på, at de synes, der er en rigtig, rigtig god kultur i virksomheden, og de kan mærke, værdierne lever. Og det er jo sådan noget, der gør mig som direktør glad for og stolt over de medarbejdere, vi har.